Lermats opståen. Dengang universet var tomt for alt tænkeligt liv, fandtes der kun et hav og en himmel, uden nogen verden, som fødder kunne betræde. I evigheder vælvede ishimlen over ildhavet, indtil ildhavets varme smeltede iskrystallerne af himlen til vanddråber, der i forening med ildens lune skabte en Gud. Af ildens uforudsigelighed var denne Gud lunefuld, men af vandens rolighed vis. For at være ene om sit univers, skabte han en barriere af jord mellem den iskolde himmel og ildhavet, der blev til jordens kerne. Jorden døbte han Lermat. Det er denne jord, vi betræder i dag, og denne jord, vi bor på. Inden jorden afskærmede ilden, fløj gnister på himlen, som satte sig fast som stjerner, og smeltede hele ishimlen, som faldt som regn til jordens have og søer. Men kulden forlod aldrig himlen og blev til den kolde vind. Nogle stjerner smeltede sammen og dannede solen, der som tak for sin opstandelse vil oplyse jorden om dagen, og hvis skygge kaldt månen ville vise sig på nattehimlen. Da vandet ramte den endnu varme jord i lyset fra solen, fødtes nye guder. Hektor, Sirin, Tyrion og Torik, Grimnir og Lysan, og sidst Jagar. Jagar var magtsyg og ville være hersker og måtte bekrige verdensguden og udfordrede ham dermed til duel. For de skulle gå hæderligt til, opsatte Torik et regelsæt og indsatte sig som dommer, trods faren for Jagars blodtørst. Da duellen mellem verdensguden og Jagar skulle finde sted, greb Hektor ind i sidste minut og slog verdensguden brutalt ihjel for at se frygten i gudens øjne og bragte dermed døden til verdenen. Sirin, der havde følt en harmoni under verdensguden, ville forsøge at genoprette den og prøvede at helbrede verdensguden for at herske over liv og bekrige døden. Men da det viste sig at være for sent, omdannede hun verdensguden til alle planterne på jorden, som derfor er fyldt med magi på godt og ondt. Det viste sig dog, at planterne voksede med sådan en hast, at de ville kvæle jorden, og derpå udtænkte Lysan, den vise og tålmodige, at en fjende til planterne måtte skabes. Herefter forsøgte alle guderne at skabe og påvirke livet. Tyrion skabte dyrene vellykket og forsøgte derefter at skabe tobenede væsener. Disse blev dyriske og var grønhudede væsener af ler og kæmper og trolde af sten. Men begge forsøg tilvejebragte mindre intelligente og instinktive skabninger, tæt beslægtet med naturen. Lysan erfarede af Tyrions fejl af jordens væsener, måtte have viden og gik til Sirin, der skabte mennesker, hvor ilden gav deres kød varme, og vandet gav dem blod, og vinden pustede ånde i dem. Men menneskene var lunefulde, da andre guder lokkede dem i forskellige retninger. Jagar, der gjorde dem magtsyge og fik dem til at bekrige hinanden til blodet flød, og Grimnir, der skabte trangen til at eje og dermed tyveri, handel og løgn. For at ødelægge livet satte Hektor frygt og egoisme i mennesket. Så for at hjælpe de vildledte mennesker, der tyrannisk bekrigede hinanden og løg og stjal, forsøgte Torik at give menneskene ære, mod og ridderlighed, og ikke mindst viljen hertil. Da Torik ikke kunne gøre alle mennesker brave og ærlige, var verden stadig i fare, og sammen skabte Sirin og Lysan elverne, der skulle undgå det onde med et langt liv og en stor ære og godhed. Elverne skulle stå imod Hektor, der havde bragt døden til verdenen. Som forsvar herimod skabte Hektor dværgene, der var et ondskabsfuldt folkeslag, der skulle grave rødderne over på elvernes skove, så træerne væltede ned i menneskebyernes lysninger. Men dværgene, der havde fået evnen til selvstændig tænkning, blev fortryllet af Grimnirs tale og ville i stedet grave efter smukke sten i jorden, selvom Hektor havde beordret dem til at ødelægge verdenen. I vrede forsøgte han at ødelægge sit eget folk, men de få, han ramte, blev i stedet omdannet til gnomer, der ikke kunne forstå deres egen opståen. Derfor skænkede Lysan,
dem lysten til at udforske verdenen med videnskab og forbedre den med håndværk, da de mistede troen på guderne. Hektors forsøg på at skabe et modsvar til Sirins elvere var dermed mislykkedes. Og i stedet udnyttede han hendes skaberværk og satte egoisme og frygt i nogle af elverne. Der herefter vendte Sirin ryggen, og derfor mistede deres uskyldsvide hud. Dette sorte folkeslag kaldes i dag sortelvere. I mellemtiden var der kaos blandt Tyrions grønhuder, og derfor skænkede Jager, en ork i hver klan, evnen til at lede og benytte noget af planternes og blodets magiske kraft. Disse kaldes shamaner og kunne styre orkerne i krig, men på grund af mangel på viden til krigsførelse og udvikling af håndværk gav Lysa nogle orker en smule af evnen til at tænke. Disse voksede nedad på grund af orkernes undertrykkelse og udviklede sig til gobliner. Grimnir følte som så mange andre guder pludselig også en skabertrang, og hobitterne opstod af menneskene og havde børnetræk. Disse blev ofte handelsfolk og gøjlere, og nogle af dem ses om vinteren dansende rundt i røde klæder og bjælder for at tilbede guderne i håb om sommerens tilbagevenden. Verden fortsatte sin krige indbyrdes med guderne i front. Sirin for livet, Hektor for døden, Tyrion for det dyriske og Torik for ære, Grimnir for handel og Lysan for visdom, og Jagar, der startede det hele med krigslyst og blodtørst. For at udligne kampen blev de mest påvirkelige væsener, menneskene, skænket en hurtig formering, men til gengæld et kort liv. I modsætning til verdens andre væsener, og derfor er denne race talrig. For at styre dem skænkede Torik dem konger, der var ridderlige og ærlige. Men nogle konger blev omvendt til andre guder, og gudernes krig fortsatte indtil i dag, på jorden såvel som i gudernes verden, der kun rækker ind i vores jordiske med hjælp fra elementerne, overjordiske væsener, præster og andre åndelige folk.